Ellers så var der mange steder på kloden, man snakkede om solformørkelse i dag. Total solformørkelse, det er her, og vi havde så en partiel solformørkelse, altså ikke 100%. Og som man kan se, så går den lige over den sydlige del af Tyrkiet. Og der var Per Flyng nede med to seere fra TV2 med, som havde vundet en konkurrence. Og det var lidt af en oplevelse. Det er helt, helt ubetinget det største naturoplevelse, jeg nogensinde har haft. Jeg troede egentlig ikke, at jeg ville reagere så voldsomt på det, men jeg fik faktisk tårer i øjnene. Det er meget, meget smukt, når man går fra dagslys til nat på et splitsekund. Der kom den her diamant, hvor bakker og dale på månen jo giver sådan et lidt uens sollys i det sidste sekund, inden der er totalt solformørk. Det gav sådan et glimt, så er det pludselig bælgravende mørkt, og så meget betagende, så lyser coronaen op fra solen, det er simpelthen så smukt. Og så kan man se dagslyset, kan man se hele vejen rundt i horisonten. Det allerbedste ved det hele, det var jo, at vejret kunne ikke have været bedre. Det var fuldstændig næsten skyfrit, og vejret det var i hvert fald med os. To vinder, de har fået en oplevelse, fordi det er ingen tvivl om. Vi snakkede med dem efter, de var rørte, og de var meget begejstrede og meget taknemmelige for at have været med. Det var stort, stort for dem. Når man har oplevet en total solformørkelse sammen med nogle andre, så er man i et fællesskab. Og den begivenhed kan man jo tale om resten af livet. Og jeg er 100% sikker. Den oplevelse, de fire minutter, små fire minutter, den glemmer jeg aldrig, aldrig nogensinde.